Jeg hedder Rasmus, og til dagligt så arbejder jeg som elektriker i SIF-gruppen i Næstved. I dag er jeg på kurset Brand 1 her hos DBI. Indtil videre her på kurset, der har det været godt. Undervisningen er god, og man bliver taget godt imod herude. Lige nu er vi i gang med at lave et varslingsanlæg, hvor vi har haft teori i formiddag, og nu skal vi så udføre det i praksis. Hvis det giver mening i ens dagligdag, så skal man videreuddanne sig, fordi det, altså vores branche er jo i rivende udvikling altid, så det er jo vigtigt, at man uddanner sig og er sureført med, hvad der ligesom sker. Det er en fin måde, at man har noget teoretisk, og man slutter dagen af med noget praktisk, i og med, at mange af os, vi er jo ikke vant til at sidde nede en hel dag, så det er dejligt.